Hvad er der sket, siden du startede med at arbejde med manderoller og mandlig identitet? Altså, den almindelige, sådan, det generaliserede billede af manden har været igennem en meget, meget turbulent periode. I 1991 var den forfængelige mand jo slet ikke født endnu. Altså ham vi i dag alle sammen kender som metromand, han fandtes ikke. Der var måske nogle enkelte bøsser, som gik op i tøj og farver og sådan noget, men en almindelig mand, han havde overhovedet ikke det der. Han vidste ikke, hvad det var. Der var 16 designerdufte på markedet til mænd i 1991. I dag er der 600. Jo, det vi skal tale om i dag, det er jo ikke mænd, der har et problem med at vælge parfume og så videre på badeværelset. Det er jo mænd i krise. Det er mænd, der går ned, fordi at parforholdet til kvinden, det går helt i vasken. Ja, de hænger sammen. Du mener, de har valgt den forkerte parfume måske? Nej, men det der er bare et meget godt lille håndgribeligt billede på. Nu spørger du, hvad mit afsæt var. Mit afsæt er i det der overfladiske univers, men gradvist har det jo vist sig, og det er gået op for mig i hvert fald, at tingene hænger sammen. Hvis en mand ikke kan sætte en grænse i noget så banalt som, hvordan han skal se ud, kan han det formodentlig heller ikke i nogle store fundamentale eksistentielle ting. Og så får vi bare det der kvindevælde, hvor det er blevet sådan, at kvinden i dag ved at udbasunere kvindepostulater, så bliver det bare sådan. Det bliver sådan den selvopfyldende profeti. Hvis hun råber det ofte nok, højt nok, så bliver det sådan. Og så har vi nogle hele generationer mænd, der rent faktisk tror, at de er dårlige bilister, at de er dårlige ledere, at de ikke kan tåle smerte, at de er ufølsomme over for deres børn. Alle de der ting, som de har fået at vide, som vi jo godt, hvis vi kigger på det, så ved vi jo godt, det er da ikke rigtigt. Der er ovenikøbet masser af videnskab, der viser det ikke rigtigt. Men vi har en hel generation af mænd, der selv tror på det. Så de står og duber sig med vatrundeller samtidig med, at de tror, de er nogle skvat. Hvordan kan det være? Altså, mænd dominerer 80% af samfundets top i erhvervsbestyrelser og så videre. Alligevel ser det ud som om, at kvinderne faktisk er ved at sætte sig på dominansen i hele adfærden i vores samfund. Hvordan vil du forklare det? Altså, at mænd stadig sidder på flæsket, bliver i mange kvindesammenhæng lagt ud, som om det er en del af sådan en større konspiration. Vi hører ofte den her altså den der lidt, synes jeg, latterlige idé om det der old boys netværk, som opererer i det skjulte og prøver at holde kvinderne ned. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Jeg tror, der er noget historik i det. Det tager temmelig lang tid at få det der i gang. Jeg har også talt med rigtig mange kvinder om lige præcis den der kvotering i forhold til bestyrelse. Der er mange kvinder, de gider faktisk ikke rigtigt. Vel? De vil gerne have deres eget job og deres egen succeskriterier, så vil de gerne have noget fritid og noget børn og noget familie samtidig. De gider sgu da ikke sidde i en eller anden bestyrelse. Så på mange måder er det en valgt situation, men det bliver ofte lagt frem. Nu kan de ikke blive ved med at hive den der med ligelønnen frem, fordi den har vi efterhånden fået lagt låg på. Så kommer den der med misligholdet i forhold til frøns og firmabil, og så den med kvoteringerne i forhold til bestyrelse. Og altså kvinder har for længst bemægtiget sig det akademiske ræs på de videregående uddannelser. Det er kun et spørgsmål om tid. Og nu har vi lige berørt metromanden. Den næste mand har vi allerede så ord på, det er tabermanden. Hvis man nu skal have samlivet til at fungere, vi skal jo tale om også, at det her det handler jo om skilsmisse og parforholdsbrud og sådan noget. Hvad synes du, at manden han skal gøre for at få et parforhold til at fungere? Altså jeg beskriver faktisk lidt i den her bog, som nu tillader mig at tage med, at han skal finde sit eget egosvin. Og når jeg bevidst bruger det ord, så er det fordi vores generation af mænd er alle sammen opdraget til, at egosvin er det værste, man kan være. Men i virkeligheden skylder mange mænd sig selv at komme mere i pagt med sig selv og finde ind til sig selv. Langt de fleste problemer opstår i den der helt unaturlige selvopoffrelse, som de byder sig selv i en fejlagtig opfattelse af, hvad det vil sige at være voksen og indgå i et parforhold. I virkeligheden skal de tænke på sig selv. Jeg synes, det er et godt eksempel, det der sker i flyveren, når kabinetrykken falder, så kommer de der masker ned. Alle mænd vil straks give dem deres børn på, og bagefter deres koner, så siger man, det er ikke sådan, man gør. Man starter med at tage masken på selv, for man kan ikke være noget for andre, når man selv hænger i laser. Og de her mænd, de hænger i laser, fordi de offrer alt på det der store fællesskabsalter, og så bløder de indvendigt, og de har ingen sted at gå hen. Mænd kan ikke gå et sted hen, hvis de har det skidt. Vi kan ikke engang snakke om det, hvis vi har det skidt. Og så er det, de eksploderer en gang, men så begår de selvmord, hvilket vi har kort i, eller pludselig læser vi om de der mænd, der brænder fuldstændig sammen og slår deres børn og deres koner ihjel. Det er sådan nogle fuldstændig rabiate ting. Det er fordi, de har ikke nogen overtryksventil. Der er ikke et sted, de kan gå hen og tude. Hvad er det værste, mænd kan gøre i et parforhold? Det er at føje sig kompromisløst og uden kamp i alt. Og det er ikke fordi kvinden er ond, men hun har jo, ligesom vi mænd har i vores bagage en følelsesmæssig skyldfølelse, ligesom tyskerne stadigvæk har en skyldfølelse for noget, de egentlig ikke har gjort, fordi det var deres bedstefar, der gjorde det, så har vi mænd det. Fordi vi hele tiden bliver skudt i skoene, og nu har vi holdt kvinder nede i 30.000 år. Og kvinder har det modsatte. De har jo et uudtalt vindikationsbehov, eller i hvert fald et alibi for at være, som de er. Så jeg klandrer ikke kvinderne for noget som helst. De kører på, indtil der bliver sagt stop. Ligesom bjørnekloner, ligesom ribbegoblen og ligesom den iberiske skovsnegl. Det ligger i deres natur. De er invasive arter. Og så manden, han skal finde ud af at definere sig selv og sine egne begrænsninger og etablere sin egen intimsfære. Det er noget, alle kvinder snakker om. Mænd skal også have lov at have en intimsfære. Sige, her er heller ikke længere, du. Her er jeg skal også være her.
Og når først de finder sig selv og kan etablere en selvrespekt, så kan de også begynde at forvente, at andre mennesker, inklusive deres kvinde, skal respektere dem. Men når de står og tuder hele tiden, og ingen selvrespekt har, så kan de i hvert fald ikke undre sig over, at kvinden også forlader dem. Fordi de gider ikke være sammen med sådan en skvat, der ikke engang kan respektere sig selv.